GSB 19.2 REA Professional. Den første professionelle slagboremaskine med integreret støvopsugning. Perfekt til støvfølsomme indendørsmiljøer. Næsten støvfrit arbejde på fliser og murværk på grund af den meget høje sugekraft. Hurtigt og problemfrit arbejde takket være motoren på 900 watt. Komfortabelt og rent arbejde over hovedhøjde takket være den kompakte konstruktion. Bosch GSB 19.2 REA Professional. Den første professionelle slagboremaskine med integreret støvopsugning.